Hej alle sammen. I dag der skal vi lave en kokosnødcreme. Når vi snakker kokosnødcreme, er det lidt vigtigt, at vi har en forståelse af, hvad vi snakker om, fordi der kan være to ting, det er. Det er, vi kan enten snakke om en coconut cream, eller en cream of coconut. Det er fordelen ved engelsk kontra dansk her, at der er to forskellige navne på det. Jeg har aldrig nogensinde hørt en dansk bartender snakke om creme af kokosnød. De kalder det altid en kokosnødcreme. Det er to forskellige ting. Det her, det er sådan set en lidt tykkere kokosmælk. Når du tager kokosmælk, jamen, så er der noget, der kommer op på toppen. Det tager vi væk, og det får vi så kokosmælkcreme. På samme måde som du får fløde. Sådan set kokosnød fløde på en vis plan. Og så har vi cream of coconut. Der vil vi ofte tage en coconut cream, men nogle gange også kokosnødmælk. Og så tilføjer vi så en masse sukker. Det øger vores holdbarhed. Og det gør, at vi kan bruge det lidt som cocktailingrediens. Cream of coconut blev rigtig populært i Tiki, fordi det var lidt svært at få frisk kokosnød i Californien. Så det her var lidt alternativet. Hvad vi skal til at lave i dag er vores egen version. Grunden til, at vi gerne vil have en kokosnødcreme, det er fordi, at kokosnødcreme kommer til at give os det her dejlige, fyldige, cremede aspekt, som vi gerne vil have i vores pina colada. Alternativet til det ville være at bruge noget kokosmælk og noget fløde. Problemet med fløde det er, at fløde tager virkelig meget af vores smag, og du skal også bruge relativt meget kontra sådan noget som vores kokoscreme. Der er en stor diskussion, hvorvidt man skal lave en pina colada med fløde eller ej. Hvad er den originale? Er der også en rigtig stor diskussion om. Jeg ser på, at det er en cocktail fra Puerto Rico, og jeg kan se lidt omkring, hvad at vores laktoseintolerance i Puerto Rico og generelt Polynesien og Asien generelt er. Og så kan jeg sige, ja, det er nok ikke fløde, de brugte, fordi de er godt nok laktoseintolerance. Polynesien ligger rigtig, rigtig dårligt. De eneste, der rigtig ligger værre, det er Afrika. Og det er, fordi de ikke har haft den her tradition med at holde køer på den måde. De har haft noget kødkvæg og så videre, men ikke på samme måde, som vi har i Europa. Så jeg tror, at ud fra, at vi har en så stor population, der er laktoseintolerante, så er det nok en kokosnødcreme, der er blevet brugt. Men igen, der er diskussion. Lad os komme i gang med at lave. Det er en super simpel opskrift. Vi skal bruge tre ting. Sukker. En dåse kokosnødmælk. Det er den helt normale dåse kokosnødmælk. Jeg har lige smidt den i et vandbad. Det når vi til, hvorfor jeg gjort senere. Og så kokosnødcremepulver. Du kan også købe kokosnødcreme og prøve at blande det igennem. Jeg synes, det er meget let at bruge den her. Den har en bedre holdbarhed, og den er billigere. Jeg får det samme, og det er bare, hvad jeg baserer min opskrift på. Det første, vi gør, det er, at vi tager 30 gram af vores kokosnødcremepulver. Det bliver det sværeste ingrediens at få fat på. Du skal nok forbi det til asiatisk supermarked. Særligt thailandsk. Det bliver brugt rigtig meget i thailandsk madlavning. Men 30 gram af vores kokoscremepulver. Og I skal ikke være bekymret over, at det virker til at fylde rigtig meget i. Kokoscremepulver er rigtig let. Så bare stol på jeres vægt. Sådan der. Der har vi 30 gram. Så skal vi have 200 gram sukker. Jeg bruger helt normalt hvidt sukker. Du kan også godt bruge rørsukker, men jeg vil være ærlig, smagsmæssigt gør det ikke særlig meget forskel. Men du kan tage valget. Og så er det vores kokosmælk. Det er det helt normalt dåse kokosmælk. Jeg tror, den her er fra Rema. Jeg har bare taget markaden af, og så har jeg placeret den i et vandbad. Grunden til det, det er, når du åbner en dåse kokosmælk, så ved du godt, at jamen, så har du en masse ting, der er størknet ovenpå den, som du så skal til at skrabe af. Alternativt, hvis du bare varmer den i et varmt vandbad, jamen, så har du ikke det problem. Så kan du bare åbne din mælk, og så bare hælde den ud. Og når vi alligevel skal til at varme vores ting op, så er det en fordel. 400 ml. Sådan der. Et rent hæld. Jeg behøver ikke skrabe noget. Nu er det der. Nu skal vi bare have rørt det her. Vi har blandet det. Det tager et lille smule tid. Jeg cutter lige her, og så hopper jeg tilbage. Og så hopper jeg lige ud i køkkenet og varmer det. Det må gerne komme op og simre, men det skal ikke op og koge. Så bare bland det indtil alt som er opløst. Jeg vender lige tilbage, når jeg er færdig med at røre det. Som vi kan se, så har vi pænt med klumper i den her. Det skal sådan set bare blandes op til det alt som er opløst. Bare kør det på mellemvarme. Det må gerne komme op og simre, som sagt, men vi skal bare ikke have det op og koge. Jeg har været væk i 5 sekunder, lige rørt.
Og allerede nu kan vi se, at rigtig meget af vores kokoscreme er opløst. Så det går rigtig hurtigt. Du kan kigge sådan lidt efter, når du får en mat farve. Kold lige til banerne er færdige. Så vi er sådan set færdige. Som du kan se, så er det altså opløst. Det får sådan lidt en mat, grålig farve, når vi er færdige kontra vores normale kokosmælk. Nu skal vi bare hældes over på en flaske, og så vil det køle det ned. Så har vi vores kokoscreme. Der har vi den. Omkring 60 centiliter. Det kostede omkring 15 kroner i råvarer. Kontra den her, som koster et eller andet sted mellem 30 og 50 kroner at købe ind. Så noget billigere. Den her har også noget lavere sukker, og den er noget lettere at arbejde med. Jeg skal for eksempel til at lege nu med at prøve at infusere den her med noget forskellige ting. Blandt andet kakao, for at se hvordan den her kommer ud. Den her fungerer også super godt til iskaffe, men selvfølgelig også i alle vores tiki-cocktails. Det var sådan set det. Den her har en holdbarhed. Jeg har aldrig prøvet, at den er blevet dårlig. Jeg opbevarer den i køleskabet. Selvfølgelig opbevarer du den i køleskabet, så vil du få, at du får en masse størknet heroppe på toppen. Det er fuldstændig normalt. Hvis du er til motur, det vil det generelt være opløst. Og ellers så er det bare, hver gang inden du bruger den, så sørg for at give den et rigtig godt shake og få lige blandet de ting. Hvis du bruger den, tager den ud af køleskabet, så lad den lige varme lidt eller smid lidt vandbad. Igen, det er vores kokoscreme. Det er den fuldstændig samme, jeg bruger til alle mine cocktails. Så det var det. Jeg vil lade jer komme videre.